Nå, jeg tænker også lige, at vi skal have en lille gennemgang her. Kommer hen til vores hus på Crobraton i Baba Ecolodge. Så skal man lige sætte nogle skoene. Viskede sandet af. Og så kan vi gå op og kigge. Og først lige over i forældreafdelingen. Med lille dejlige altan, man kan sidde og kigge på. Med udsigten udover. Og inde i soveværelset her. Et af de steder, hvor der plejer at sidde frøer, er herovre. Nej, der er vist ikke nogen i dag. Det er jeg virkelig glad for. Så går vi videre her. Og der kravlede et fireben udenfor i hvert fald. Ingen frøer her heller. Ude og ser lidt badeværelset herude. Fine bruser. Og dejligt toilet. Hvor man lige skal huske faktor 50. Hvis man skal sidde der i længere tid. Yes. Jeg skal over i hovedafdelingen. Hvor vi kommer ind her i dejlige samtalekøkken. Med egen vandforsyning. Og herovre ligger Mette og løser sudoku. Nej, læser bog. Det er så udsigten her. Og det er den stranden med de store bølger. Og på den anden side er der en strand, der er lidt mere stille og rolig. Bølgerne er ikke så vilde i dag. Og her sidder der nogle børn. Læser i deres fars bog, ser det ud til. Og her er børnenes soveværelse. Som er det bedste soveværelse. Og mest fordi, at ude på deres toilet, som er her, der er net for. Ikke, man kan se det. Og det betyder, at aberne ikke kan komme ind på ens toilet. Og det kan jo være meget rart. Og her kan vi lige slutte af med og gå en tur ned til stranden. En søn som en far på 11 med sin far. Så heldig kan vi se nogle af vores udstyr. Der er jo ingen krabber lige nu. Der. Jeg ved ikke, om man kan se dem. De løber af stranden. Så er vores dejlige fine strand. Og huset, som der sidder nede på stranden. Så skønt.